Må jeg, herr præsident, blot bede dem om at vente lidt. Jeg ved, enhver har nok i sit, men hør, hvad der er med hent. I dagens stille dont fik jeg min soldaterbo med ordre til at tage det tog, der fører til en front. Og den har de vel sendt, og hvis jeg ikke gør det, tror de, jeg ikke tør det. Men undskyld, præsident, i denne bog er sat en ordre til at dræbe. Det brænder på min læbe. Jeg flygter nu i nat. Jeg flygter nu i nat. Krig for altid fangst, min far har måttet bøde, min ældste bror forbløde, men småbørn græder angst. Hvis ikke de forstår, så lyt til frontens vilde skrig i denne meningsløse krig, og gør hvad de formår. For ingen af os vil, vi er jo som de andre, men slås dog mod hver andre. Hvem leder dette spil? I morgen går jeg ud, jeg går på deres vegne, til alle landets egne, med dette enkle bud. Få dette vanvid endt, så sig dog alle sammen stop. I kan, hvis blot I går i trop. Og dog, herr præsident, det lyder måske dumt, jeg er jo kun alene. Hvor længe vil de mene, at det bliver mig for ondt at sprede dette bud? Det passer sig vist ikke, og flygte må jeg ikke. Det ender med et skud. Men vent nu lidt og hør, vi bør jo begge sammen gå, så selv gendarmen må forstå, og kom så hvis de tør, og gør så som de er.